Velkommen, Deres Majestæt, til Vikingeskibsmuseet. Tak. Vi skal snakke lidt om vikingernes jul. Hvordan den jul den adskiller sig, men også ligner vores. Fordi man tænker, hvad fejrede man? Man havde endnu ikke fået kristendom ind rigtig under huden endnu. Nej, det var den her hedenske midvinterfest, hvor man fejrede, at lysets tilbagekomst. Selve ordet jul er faktisk også fra vikingetiden. Ja, vel ja. Men for eksempel i den angelsaksiske verden, der kommer jeg over til Christmas, altså kristmesse. Kristmesse, ja. Christmas. Ja. Og lyset i mørket er altså blevet overført til, at der blev født et barn. Præcis. I Bethlehem, og så skabte håb. Efter dem. De her vikinger, de var jo krigeriske. Er de klar? Ja. Flot slået klinge her. Ja, den er også håndslået. Ja, den er håndlavet. En af de rigtig spændende historier, synes jeg, der knytter sig til, hvordan man fejrede jul i vikingetiden, det er historien om den norske konge Harald Hårfager. Han ville samle Norge. Det gjorde han ved at gøre det mest uventede, man kan gøre. Det er, at man angreb simpelthen de andre i den der søde juletid. Ja, selvfølgelig. Ja. Og så efter han så vundet over alle de her norske konger, så har han jo givet det største offer, man kan give i juleoffer. Det er alle de døde mænd, der ligger på slagmarken. De bliver viet til Odin. Man siger, det tager lige så lang tid at lave sejlet, som at lave båden. Hvad spiste man for eksempel? Ja, man spiser jo stort set det samme. Ja. Grisen var også central der. Vi har fået lidt grød. Det er nemt at lave. Det er billigt. Den, jeg synes er mest spændende, det er tangen, der er kogt op her. Den er jo sund, hvis man kender. I Asien, der bruger de den jo meget. Ej, det er lækker. Er det godt? Lidt saltet, ja. Det smager af hav. Ja, godt nok godt. Det er egetræ. Ja, det er egetræ. Hvordan? Og det er også en god hammer. Ja. Den giver sig. Det giver sig. Nu er vi så kommet til sådan vikingernes hovedret, eller hvordan skal man... Ja, nu er vi kommet til måltiden. Det er kød af en eller anden form. Sygt godt. Hold da op. Ja, det er det godt. Man kan godt forstå, at det har været et højdepunkt, det her, ikke? Det kan jeg godt nu. Det bliver ikke meget mere viking end det her. Og så har vi øllen. Nogle af de historier, vi har, de fortæller, at man siger ikke, at man holder jul, man drikker jul. Så skål. Den skal være stærk, og den skal være ekstra god til jul. Så glædelig jul. Men hvem var egentlig med til jul i et stort vikingehus? Den med det største hus har budt ind. Ja. De der store haller, lange haller, man har haft i vikingetiden, som faktisk godt bliver kaldt mjødhaller. Så har vi en historie fra Norge, hvor der er en jarl op, som vælger på et tidspunkt at bekoste det hele selv. Normalt så kommer man med sit eget mad, men ham med, han siger, jeg betaler i år. Det er ham, der giver kødet, øl, det hele. Han fik masser af street cred. Ja, det gjorde han altså. Ja. Det vi har i hornet, det er mjød. Ja. Det forbinder vi jo, det er jo vikingetid, ikke? Den første skål, og selskabet taget i betragtning, så er den lidt spændende, synes jeg. Fordi der skåler man for Odin og for kongens vel. Og der er jeg jo et godt selskab. Ja. Og så giver man et løfte. Ja. Og jeg tænker, har kongen nogle invasionsplaner for næste år? Jeg har kun lige fredelige hensigter og glædelige budskaber. Okay, så synes jeg, vi skal skåle. Og håb, selvfølgelig. Ja, jamen så skål for Odin og for kongen. Mange tak.